Nu skal vi ud og gå en tur sammen med Simba og sammen med de her fem hunde, som vi lige har trænet med. Det vi gør, det er, at når vi går tur, så går vi jo tur. Så er der ikke noget med, alle hunde de løber alle mulige steder. Så går vi tur. Fuldstændig som om de havde snor på. Det kan godt være, at jeg siger til Isha, at han faktisk gerne må gå derud og gå langs der. Fordi det kan give sådan en, nå okay, der er en hund derude, men der er fire her. Så lad os nu gå herop, og så går vi en tur. Så beder jeg alle mine hunde om at egentlig gå plads. Jeg beder også ham om at gå plads, fordi så ved de, hvad de skal. Og det er ikke noget med, at det er det, så skal du bare rende i forvejen, for det skal du ikke. Så jeg, når jeg siger til mine hunde, alles plads, det betyder, at I alle sammen, så jeg ikke behøver at sige navn, I alle sammen skal gå plads, ikke? Alles plads. Og så tager jeg lige hånden ud, så de godt ved, at det er det, vi skal. I siger, kom dreng. Og så går jeg langsomt. Det handler ikke om at gå stærkt nu. Jeg går altså ikke mit tempo. Jeg går ikke hånd, jeg smiler. Plads. Jeg går altså ikke mit tempo, menneskets tempo. Jeg går langsommere end det. Jeg går heller ikke hans, som er en jog. Så jeg går det tempo, som ikke er hans, og det er heller ikke mit. Men det handler om at gå langsomt jo. Så vi bruger tiden, så giver jeg ham godbid ny og næ. Kan se Ishi, han går ud og går den vej. Vigtigt, fordi det, der sker her, når vi gør det her nu, hvis I nu havde været fem andre mennesker, der havde hjulpet mig, så var den ene gået derud på afstand, for han skal jo også kunne håndtere, at der er en hund på afstand. Altså, at der bare er nogen. Når jeg stopper, skulle de gerne stoppe. Det gør mine så også. Jeg giver dem tid til at snuse. Det er altså ikke hundene, der er interessant nu her. Men han skal jo have sin tid til at snuse, og ikke bare hive ham væk. Men at han egentlig bare går turen sammen med os, ikke? Det er jo det, der er vigtigt. Og det skal jo gerne være med den smilende snor, ikke? Altså med løs snor. Jeg ved ikke, om I kan se, kom Ibi, hun har lige noget, der sidder i rumpetten på hende. Og det er lidt synd, for det er faktisk en brud, hun ikke kan få ud. Men det er stor, stor stimuli for ham selvfølgelig, at der hun opfører sig så mærkeligt. Det er det jo. Jeg ville faktisk gerne hjælpe hende, fordi det plejer jeg at gøre, når sådan noget der sker. Og det kan jeg også godt, hvis kameraet kan holde hunden. Altså, hvis du lige kan holde til Simba, så siger jeg lige, Simba, sit. Sit. Bliv. Og så holder kameraet lige. Så tager jeg lige noget af det her. Ibi, kom her. Ibi. Ja, det gør vi sådan her. Ibi. Ibi, kom her. Kom her. Ibi, kom her. Så er den der. Så er den væk. Hvor fint. Så fik de altså lidt følge, ikke? Det er sådan noget, der også sker jo. Men det vi bare gør, det er nu, de er rent, fordi hun lige fik den der bue af væk med den. Så gør vi bare det, skal I se. Så går jeg bare den anden vej. Så sker der det, og så går hunden med jo. Simpelthen, jeg skal lige udnytte, at han bare står og kigger. Fordi prøv at høre, det er jo super godt, det han gør. Den opførsel, han laver, det er at sætte sig ned af sig selv. Får en godbid for det, ikke? Ja, det var en god skænd. Ja, det var godt. Sådan der, dreng. Det kan jeg godt lide. Sådan der, dreng. Så begynder vi jo at lave øvelse 1. Kan du se, han gør det jo egentlig af sig selv. Og scanner og kigger. Og det er super vigtigt. Hundene dernede, de finder ud af, at nå, vi skulle altså ikke den vej. Nej, det skulle vi ikke. Nu går vi den anden vej. Kom plads. Så går jeg bare plads igen. Lige så stille og roligt. Og husk tilbage til nogle af de her i fase 2. Hvor at øvelse 4, altså hvor vi går pænt ved siden af. Det handler ikke om, at der han skal stå og kigge op på os hele tiden for at få en godbid. Er du sød at putte næsen i jorden og se, hvad der foregår? Altså, put næsen i jorden. Discover, hvad der er der. Stille og roligt sammen med fem hunde. Og du kan jo også bare scanne, altså kigge og se, hvad der foregår. Fordi det er jo sådan, vi gerne vil have, at vores hunde er afslappet og rolig. Ikke? Det er jo der, vi vil hen. Sådan det er. Og det handler om at få ham til egentlig at ignorere de andre hunde, fordi så kan man sige, hvorfor er det nødvendigt, at der hunden skal ignorere andre hunde? Jamen prøv at, hvis du ikke lærer det, så har du ikke lært det. Så vil jeg sige, så at når der er en hund, den skal bare løbe hen til. Så det er jo alternativet til,
at hvis du ikke lærer din hund at ignorere andre hunde, så siger jeg, at der er en hund, den løber hen til, fordi det er naturlig adfærd. Så vi er jo nødt til at lære dem, eksempelvis, at du skal ignorere andre hunde, der er ikke noget med dig at gøre, før end at du får lov at være sammen med de andre hunde og lege med dem og alt det her. Fuldstændig på samme vilkår, som når jeg siger, jamen hunden skal gå ved siden af mig. Det er jo ikke hans foretrukne gang. Det er jo heller ikke min foretrukne gang. Så det er ikke, så han vil sige, at vi kan godt gå lidt hurtigere, ligesom den sorte derop nu, ligesom Ilke. Det er jo en hunds foretrukne gang. Det er jo den, han laver nu, deroppe. Simba, kom plads. Det er jo den foretrukne gang, der er, ikke? Men prøv at ud og gå en tur, det handler ikke om at gå langt. Nu så jeg gik kun den halve vej derned, fordi der skete det her med Ibi. Det er ting, der sker. Men jeg vil egentlig gerne vise jer, at så er det bare det, vi gør, ikke? Altså, eller hvad gør man så? Skal du se her. Sæt, skal han. Sæt. Sæt. Sådan. Bliv. Det er godt. Så har jeg sådan en god lille leg. Nu når vi alligevel er ude og går tur. Så siger jeg, Simba. Det vil sige, at man får en godbid på sit navn. Honey. Ja. Simba, altså hunden, der er i lære. Eller der skal lære. Får hver anden gang, ikke? Ibi. Sådan her. Simba. Vilma. Simba. Smilla. Men han har også øjensynligt interesse i det, der foregår derovre. Det er stadigvæk easy, at lave det samme. Han står bare og kigger på ham. Så jeg vender mig lige om. Sæt. Simba, sæt. Og bliv. Og så lader jeg ham scanne. Lader jeg ham se tingene. Og det er rigtig vigtigt. Det er godt, dreng. Takket. Takket. Ja, det ved I andre også, hvad jeg er, ikke? Ved du også godt, hvad jeg er, Jeppe? Det kan du godt se. Kom, plads. Så smider jeg lige de andre hen. Søger. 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 Vilma, søger. Godt se, hun stadig er lærer, ikke? Sådan er det. Men prøv at høre her. Det her. At gå tur. Ah, du skal også ramme, skat. Sådan der. At gå tur sammen. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Fordi det er jo der, at det er, at hunden får erfaring med andre hunde. Siger, nå, okay, vi kan godt bare gå tur sammen. Det betyder ikke noget. Det betyder ikke, at vi skal stæse rundt, som du ved, efter hinanden. Nej, ikke nødvendigvis. Som I slet ikke. Så de skal lære det her først, inden de kan lave alt det andet. Det er bare en del af det. Sådan er det. Så sådan der, dreng. Så det her, det handler om at få en rolig, stille, dejlig, godmodig familiehund, der kan lære at navigere sammen med andre hunde. Så skal du også være sammen med dem. Sådan er det. Det er en del af det. Så god træning til jer derude. Så vil jeg lige arbejde videre med ham og gå yderligere en tur. Så vi ses. Han der.